du kan selvfølgelig score i din første kamp og sådan noget. Men jeg tror, folk skal forstå, hvor stort Rivière David er. At det er altså... jeg vil ikke selv sige, at jeg hellere vil slå Schalke, end at vinde mesterskabet, men det er der mange i byen, der vil. Altså, de siger, at det er vigtigere i sidste ende. Mesterskab er fantastisk, men så kraftet med at vinde over Schalke. Altså, det betyder alt for de der gutter. Jeg er jo vokset op med det andet derby. Altså, jeg har fået ind med modermælk, man skal have i Brøndby. Det har jeg jo ikke her, men igen, ja, fordi at der er nogle spillere i truppen, der udviser værdien af det. Så smitter det også af på os andre. Og jeg vil sige, jublen efter kampen var også meget mere ned og fejre med fans, end med os selv. Så det kommer. Det mærker vi. Men selvfølgelig udefra er det jo anderledes. Det vil det altid være, tror jeg. Der er det vigtigt at have spillere, der har været i klubben lang tid. Altså, at have personligheder som Marco og Mario, altså Götze og Reus, som har været med til meget, og Schmelzer og Piszczek, der har været længe. Fordi ellers så kan det være svært som spiller at identificere sig med det, men når vi sidder før kampen, så kan man godt mærke på de gutter, at det er noget andet. Og man kan sige, at det der var i FCK Brøndby var jo, at det var i samme by. Det gør jo, at du møder lidt mere i hverdagen her. Her møder vi, der er vi rimelig afskærmet, fordi at der findes ikke to personer i byen her, der holder med Schalke. De er lige 50 km væk. Så på den måde er det ikke helt det samme, men jeg vil sige, når man i ugen op til, der er sådan i opmærksomhed og sådan noget, der har det derhjemme ikke noget på det her derby.